Fakta Tyskland har de dagligvarer, du allerede kender, og alt det, du normalt henter over grænsen. Fakta Tysklands blandt selv slik. Kun 3,99 per 100 gram. Emil Frederiksen, først og fremmest, du scorede sejrsmålet til 2-1 i de døende minutter. Var det frispark med vilje? Ja, det var det. Jeg har den holdning, den skal jeg 100% have chancen for at gå ind, og jeg ramte den rigtig godt, og det var pisse fedt at se den gå ind. Så ja, den skal have chancen, og det fik den, så det var mega, mega fedt. Og din scoring betyder så, at vi som sagt vinder 2-1, og nu er i pokalsemifinalen her i Sydbank-pokalen. Hvad betyder det for os som klub at være så langt i pokalturneringen? Det betyder utrolig meget, at vi tager herhen for at vinde. Jeg synes egentlig, vi havde godt fat i kamp. Vi havde mulighed for at score flere mål, så jeg synes, det er fuldt fortjent, at vi går videre, og det er pisse, pisse fedt. Hvad synes du sådan generelt om kampen? Det virker som om Randers, de startede i hvert fald bedst, og så kom vi stille og roligt efter det. Hvordan ser du på det? Jo, der var mange chancer i kampen. Der var mange, meget plads inde centralt, så de fik nogle frie løb ned mod vores bagkæde. Det gjorde vi også en anden vej, så det var super fedt, at vi trak det længste strå i den sidste ende. Og du fik for første gang lov til at spille hele kampen. Du har fået på indhop her tidligere. Hvordan var det at få 90 minutter i sydøske trøjen? Ja, super fedt. Det er altid dejligt at få 90 minutter. Det jeg kæmper for, det er at spille hver weekend. Så jeg vil bevise mit værd, og så vil jeg 100% også sætte næsen frem efter nogle flere minutter. Tror du, at det her resultat kan bruges nu allerede på søndag, når vi skal møde OB den selvtid, det må give at avancere på den her måde? Ja, det var rigtig, rigtig godt for os at få en sejr og vise, at vi sagtens kan være med efter par hårde kampe, vi har haft i Nordsjælland og i Midtland, så det var super fedt at vise, at vi sagtens kan være med også med en del unge gutter, så vi er 100% klar til OB på søndag.